Men var det bare sådan en der, han havde... Jeg troede, det var sådan en rigtig panservogn. Det var det. Pengetransporter. Det var to. Shit, ikke? One more down. Men hey, skyder Malte, bare lige lidt, bare lige lidt. Jeg fik ham. Ja, det er godt. Ja, ja, what? What? Han fløj langt væk. Jeg vil bare sige hej. Hey guys. Så er de døde. Åh, oh, han kører sgu ikke lige om. Lidt. Nå, oh, okay, han har sgu ikke så meget liv. I got him. Little guy can't do anymore. The little guy can't do anymore. Thanks. Nå. Er det ikke, jeg har fået bilen igen? Erling. Kan vi lægge lige det? Jo, okay. Erling. Nej, han stod sig bare der. Nej! Åh, oh, vi ramte hinanden. Hvor er han? Der. Got him, next. Got him. Okay, lad os sætte på. Han der. Næh. Nå, han stod derovre. Jeg tror, han stod inde i politiet. Nej, jeg fik... What? Han tager sgu imod mange skud, ham der. Tak. Nej, jeg fik... Jeg ved ikke, om jeg fik ham. Nå. Han døde i hvert fald selv. Vi trykker ham. Jeg har dræbt ham. Han er god. Politiet skal også lige have en. Han skal have penge. Nå, han står lige der. Ja, han var jeg sgu ikke se. Nå, jeg røg. Røg du også ud? Nej.